Hygger I jer? Nej, skal I have noget Matador-mix? Hvad spiser du? Min morgenmadskyld. Tag det med. Hvad? Hvad? Sad du fast? Nej. Nej, ikke. Min chauffør, han kan få ned og køre. Vi vejer lidt mere. Vi vejer nok noget mere end dig. Ja, det... Se, de har rød dansk malkerace. Jamen, det har jeg taget et billede af. Jeg ved ikke, om det er rød dansk malkerace. Jo, det er. Kan du se. Folk de andre